Det sjove ved en større flyver, det er altså, at den flyver lidt mere straight i det her vejr. Ja, den har også noget moment i sig, som gør, at du ikke kan få med de små der. Det var det første, jeg kunne mærke, da jeg fik sådan en her mellem fingrene. Ja. Der er en halvdårlig til den her. Anton, det vil være tid, hvis du skal prøve. Det er Nordic Race. Hvad for noget? Nordic Race. Okay. Sponsoreret af Red Så det er Bull. ikke sådan en flok hippier der Nej, de... danser til noget gode. Ej, men Red Bull er dernede, så der er nok alligevel... De er op og kører på Red Bull. Ja. Og så løber de hele fælden rundt. Er det rigtigt? Ja. De er ude på bakkerne og helt ude ved Islands Brygge, og indgangen er over ved DR. Ja, okay. Så jeg måtte en omvej for at komme ind. Ja, okay. Så du kan ikke komme ind her? Nej, ikke lige ved DR byen. Det er indgangen til Nordic Race, hvor du tilmelder og betaler. Og... Den gik ikke. Så måtte jeg bare lige ud og vade lidt. Ja, sådan kan det gå. Måtte du ikke komme igennem noget? Nej, der hvor du indregistrerer dig og betaler det hele, det var indgangen lige over broen. Så jeg spærrede det hele af. Jeg gad ligesom ikke at tilmelde mig for at komme herned. Det gad du alligevel ikke. Nej, stod jeg af. Smukt. Altså for vildt, det skider jeg på. Den kan bare alt på et øjeblik. Og der var snaphulsnappen. Du er simpelthen fusker. Det var da godt, jeg ikke brugte den, mens jeg fløj. Er du klar over, hvor mange gange